I den her video skal vi kigge nærmere på den her super lækre Kaabe 660 GDL Classic. Og så det sidste bogstav, det er ret væsentligt, det hedder KS, og det er fordi, det er en køjevogn. Det er den her, hvor vi har køjerne hen bagi, og der er en lille sædegruppe hen bagi, og en rigtig stor, lækker rundsædegruppe. Det ser vi, når vi kommer ind. Er man 2 personer, eller 4 personer, 2 børn, 2 voksne, så tror jeg ikke, man finder en meget federe indretning i den her, fordi den er virkelig lækker. Men lad os prøve at kigge på nogle af detaljerne. Noget af det, der er specielt ved Kaabe, det ved de fleste nok, når man ser den røde her, så ved man, at det betyder, at den er ikke bare godt isoleret, den er super godt isoleret. Altså sådan helt ekstrem vinterisoleret. Skal du på skiferie, jamen så er den her bygget til det. Er det herhjemme, og man vil bruge den i vinterperioden, jamen så får man det ikke meget bedre. Vi har sat varmen til at køre herinde, og det er et lækkert klima herinde. Nu snakker jeg skiferie. Noget af det, der er fedt, når man skal på skiferie, det er, at den kommer blandt andet med den her skibakke. Det er ikke en skibakke nedad, det er en decideret bakke. Prøv lige at se her. Her kan man lige trække ud, og så kan man have sin ski til at ligge her. Så når man står op om morgenen, så har man luneski at tage på. Og hvis man vil have det til stænger, fiskestænger, så er det også genialt. Det her det er virkelig en god måde på det, fordi man kan aldrig komme ind under rundsædegruppen. Nu kan man lige pludselig komme til sine ting, hvis man vil bruge den til andre ting. Så den her løsning, jeg har ikke set den fra andre. Jeg tror, Kaabe er nogen af de eneste, der laver den, og den er virkelig god. Vi har nogle gange købt den der bakke hjem til andre campingvogne, fordi de synes, det er virkelig, virkelig fedt. Når vi kommer længere henad, jamen, så er det ikke fordi, der er så meget på den her side. Der er et lille kombiudtag. Den her det er jo en brugt en fra 2019, og der er der sat en mover på. Den havde en Duro Premium mover, og det er den her, hvor den klarer 2 ton. En super fin mover til den her størrelse campingvogn. Og I kan godt se, at den er jo lidt lang. 660 er en lang vogn. Så skal du ud og ligge og køre med din bil, med sådan en stor campingvogn her på enkelaksel, så kan de godt gå hen og blive en lille smule ustabil op ved høje hastigheder. Ikke når du kører, men hvis der sker et eller andet, der kommer i et hul i vejen eller noget. Men der er der monteret det, der hedder ATC på den. Et antislikkersystem. Det er altså ikke den her kobling, der sidder ude for, der sidder på alle campingvogne. Det er et elektronisk system, ligesom ABS-bremser. Altså den kan mærke lige så snart der er uro i vognen, så bremser den vognen lige så stille. Du mærker det ikke ind i bilen, og så kan du altså bare køre med de her 110-120, hvis man må det, nede i Frankrig. Men i hvert fald 100 km i timen, uden at den slinger. Altså det er virkelig noget, jeg synes, man skal overveje, hvis man ikke har det på sin campingvogn, og har en lidt længere campingvogn på enkelaksel. Det er en rigtig god idé. Kaabe har lidt lir, som de andre ikke har. Og blandt andet en af tingene, det er, at vi kan trykke på en lille knap derinde, og så får vi det her, der hedder parkeringsbelysning. Det tror jeg vist, det er det pæneste ord, jeg kan finde for det. Det betyder, at man får alle markeringslygterne hen, de tænder, når man ligger ude på campingpladsen. Og baglygterne tænder, og Kaabe-logoet bagpå tænder. Så kan man virkelig se, at man har en super lækker vogn. Man kan bare lade være med at tænde det, men det ser lidt fedt ud. Det man også kan gøre, det er, hvis man ligger for eksempel på en resteplads eller en stelplads, når man ligger og kører ned sydpå, så er der nogle gange det der, når man ligger der, så synes jeg nogle gange, det er lidt ubehageligt. Man ligger et sted, hvor lastbiler de kører ud og ind, og de måske overser ens campingvogn. Og der kan man jo tænde på det for det om aftenen, så man er sikker på, at man ikke bliver ramt af en af de her lastbiler. Det synes jeg er en virkelig god ting, og der kan jeg godt se, at det giver fornuft. Jeg synes, det er lidt irriterende, når man har tændt på pladserne, men det kan være, at I synes, det er lidt anderledes, men det kan jeg synes, jeg kunne ikke finde på at tænde for det. Service-slap om på bagsiden, hvor teltet ligger inde, og igen, I kan jo se her, de kører med det her stofbeklædning indvendigt, som gør, at det bliver lidt mere afdæmpet. Det isolerer både, og det gør også, at lyden derinde bliver bedre. Og så er de rigtig gode til at putte de her klimaryglæn, altså typisk tit i serviceklapper, så er der masser af kondens. Det kan se, de er også lavet sådan, at luften kan komme ind bagved, så du ikke får noget til at ligge op ad klapperne. Altså, der er tænkt over det, og det er jo fordi, de har mange, mange års erfaring med at lave de her vintervogne. Vandtanken sidder på den rigtige side. Der er ikke så meget at sige til det. Det synes jeg, det er rart, at man ikke skal fylde vand på om på bagsiden. Den kommer med de her Zeiss-vinduer, altså dem her, hvor de er super optimeret til vinterbrug, og med de rigtige rullegardiner derinde, altså der, hvor du får mørklægning nedefra, og rullegardinen, altså myggenettet ovenfra. Inde i gaskassen har de også gjort noget, som absolut er nødvendigt, synes jeg, når man har en vintervogn på den her måde. Det er jo det her, når man ligger om vinteren, så når den ene gasflaske løber tør, at den automatisk skifter over på den anden. Altså det, der hedder duo-kontrol, hvor der er mulighed for at koble 2 flasker på, og sådan en, hvor den automatisk skifter mellem gasflasker, når den ene den bliver tom. Men ellers udvendigt, jeg synes, det er en mega fed vogn, og det udstyr, der skal være på den, det synes jeg også, det er. Men bare vent til I kommer ind for, fordi den er virkelig, virkelig flot. Herinde i sædegruppen, der er det bare mega meget plads. Altså, og man kan også mærke, at altså, kvaliteten på hønderne er rigtig god. Altså sædekomforten, der er der gjort noget ud af det.
Og skulle man være 4 personer afsted, jamen her kan man jo virkelig sidde 4 personer og spise uden problemer. Og I kan se også med min lofthøjde her, altså med højden her, der er masser af plads, også om man skulle være 1,90 eller ja, nærmest 2 meter. Noget jeg synes, der er sådan at decideret grimt, det er de her stofnogen. Var det min vogn? Jamen, så det første jeg gjorde, det var lige at pille dem her ned. Jeg synes den allerede den bliver meget pænere, men det er jo godt, at de har gjort sådan, at man kan tage det ned. Men farverne, altså jeg kan virkelig godt lide de her farver. Altså den her, den er der, hvor både er hyggelig, den er tidsløs. Jeg synes, de har sluppet rigtig godt fra det. Også farverne på betrækket her, altså det er virkelig, virkelig flot. De har jo de her runde, og det siger jeg jo i mange af mine videoer. Altså jeg er egentlig ikke sådan super meget til de her rundsædegrupper, fordi jeg synes nogle gange det her, når man skal smide benene op. Men jeg synes, det der er godt her i kaben, der har det faktisk lykkes for dem at lave den sådan meget skarp rund. Det vil sige, når jeg sidder sådan her, så kan jeg godt lægge benene op på den her måde, og så sidde rigtig godt. Der er der mange, hvor at man, hvis man skal sidde inde i røven, så skal du sidde den her vej. Her har jeg muligheden for at dreje rundt. Så sædegruppen, virkelig, virkelig lækker. Og ja, jeg kunne lige forestille mig, at min familie kommer afsted og så have sådan en sædegruppe. Et lille minus, og det er jo den måde Kabe gør det på. Jeg tror faktisk, de gør det også på de nye vogne nu her. Altså bordet er jeg egentlig ret vild med, men I kan prøve at se her. Det er uden søjlebord, og det betyder, at når jeg sidder herinde, nu er der så godt nok meget plads til at komme omkring, men man sidder tit og slår sig med det her ben. Der vil jeg have, hvis det var mig, så det første jeg gjorde, det var at tage det her bordstativ ud, og så købe sig et søjlebord, som man let kunne flytte rundt, hvor man ikke sidder og slår sig med benene. Det er altså noget bedre med søjlebordet. Lige når man kommer ind for døren, så er det her, hvor hele styreenheden, der styrer man både lyset udenfor og lyset indvendigt, og man kan dæmpe belysningen herinde. Og man kan også styre varmen heroppe. Der sidder det her altepanel. Og altevarmen, det er jo det her vandbåren varme hele vejen rundt, og der er vandbåren varme i gulvet. Og noget af det, der er specielt for Kabe og den her, det er det her med, at man separat kan styre gulvvarme. Altså det er virkelig, virkelig fedt, at det ikke kører sammen. Og ellers så er komforten herinde, den er bare helt unik. Og man kan jo både varme op på gas, og man kan varme op på strøm, og man kan varme op på begge dele samtidig. Højtaler ude i siden er der også. Og der sidder et lille anlæg her, hvor man kan få afspillet sin musik. Der er faktisk også en CD, hvis man vil spille det. Køkkenet, nu er det jo ikke der, hvor de har brugt allermest plads. Altså vi har fornuftigt med køkkenbordsplads her, hvor man kan sætte fra. Vi har en god vandhane, men noget af det, jeg synes, der er rigtig fedt, altså nu når køkkenet ikke er større end det er jo, at prøv at se her, de har lavet sådan nogle låse her, hvor du kan låse skufferne. Når jeg kører ud her, så kan jeg lige gøre her, når man så skal ud og køre, så i stedet for, at man skal stå og trykke på en knap, nu er de låst alle sammen. Og det samme gælder her, altså den er også åben nu, og så kan jeg bare låse den. Så låst. Alle er på den måde, så der er masser af plads hernede. Og hvis man tænker, jeg skulle egentlig bruge lidt mere bordplads, prøv lige at se her, sådan et skærebræt, der er de simpelthen lavet. Nu skal den også låst, nu må jeg hellere gøre det rigtigt. Så kommer det ud, og så har du skærebræt her, hvor man kan. Og det giver jo faktisk det ekstra, man ellers skulle have haft i køkkenet ind over sædegruppen. Det er de lavet her. Det er virkelig genialt, og det er der mange andre, der godt kan lære noget af. Det synes jeg virkelig er rigtig fedt. Lige når man kommer ind ad døren til den anden side, der har vi mulighed for, at vi kan have et fjernsyn til at hænge, og det kan vippes rundt på den her måde og vendes over mod sædegruppen. Så hvis man vil ligge i sengen, det vil jeg meget gerne, når jeg går i seng og se lidt fjernsyn, så kan man det. Og hvis man tænker, vi skal have en filmaften, og vi skal alle sammen se tv hen i sædegruppen, jamen så vender man det rundt på den her måde. Som I kan se, så kan der måske godt være lidt begrænsning, hvor stort et tv man kan, men man kan få et beslag til det her tv-beslag, eller det er en tv-holder her, hvor du kan dreje tv'et rundt, og så kan du faktisk få et tv, der vender på højkant, der står herinde for, og så vipper man bare rundt, når man ser det. På den måde kan man få et noget større tv, uden at det stikker ud i opholdsafdelingen, eller ud i gangarealet her. Køleskabet, det er helt store for Dometic. Det vil sige separat frostbox, meget stort, lækkert køleskab, og skal man op om aftenen og have noget at drikke, jamen så kan man tage det fra den anden side, altså dobbelt oplukkeligt. Det er meget fedt. Jeg kan godt leve uden, men det er da meget fedt, at det er der. Skabsplads. Kæmpe klædeskab til bøjletøj. Og hernede står selve alte centralvarmen, så den kan man ikke bruge til noget. Og så her, det er virkelig fedt. Altså et bøjletøj, eller bøjleskab til at hænge tøj i, og så nogle hylder her, hvor man har plads til ting. Og I kan prøve at se noget af det, de er gode til. Mange vogne, de sætter ikke de her lister på. Det vil sige, at lårene, når det bliver koldt og varmt, så går de nogle gange hen og bliver skæve. Der sidder simpelthen alle profil for at holde den, så den bliver holdt i profil, når temperaturen den svinger op og ned. Jeg plejer at kalde det her ladestation. Mange af de fabrikater, jeg har handlet med inden for campingvognen, de har også lavet den her løsning, men de glemmer simpelthen at sætte et strømstik.
Fordi typisk, det er jo her, man vil have sin telefon og sin computer, alle sine ting til at stå. Det er fedt, at de har lavet strømstik, og der vil jeg i hvert fald have alle mine ladestationer til at være. Og igen, skabsplads, og der er ekstremt meget skabsplads i vognen. I sengeafdelingen, der er der virkelig også blevet givet en gas. I kan prøve at se her. Altså for det første en rigtig, rigtig lækker springmadras her. Og så er der kommet en rigtig lækker topmadras fra fabrikken af. Og noget af det igen, man kan mærke, at de bare har styr på det. Jamen når man skal ned under sengen her, prøv lige at se her, når jeg vipper op. Altså det er ikke et eller andet med, at den har lidt svært ved at holde. Nej, den bliver virkelig holdt op. Og så kan man komme til sine ting herfra, og man kan jo også komme til tingene udefra ved serviceklappen. Så igen, måden de har lavet det på, jamen det er bare måden at gøre det på. Der er ikke noget at komme efter. Det, der er fedt ved den her type indretning, det er jo typisk, hvis man har lidt mindre børn med, egentlig også nogle teenager, der har lyst til at sove længe. Det her med, at man har voksenafdelingen her og opholdsafdelingen der, så hvis børnene har lyst til at være for sig selv, eller de skal tidligt i seng, eller et eller andet, så er det altså super lækkert det her med, at børneværelset er hen i enden. Det synes jeg fungerer bedst. Har man nogle af de her børn, der skal holde øje med, og når de skal falde i søvn, og de skal være tæt på forældrene, så er det klart, så er det måske bedre at have køjerne hen ved døren. Men langt de fleste, de foretrækker det med at have børneafdelingen hen i enden, så de kan få noget fred, og hvis de skal i seng tidligere, jamen, så kan man stadigvæk opholde sig inde i vognen, uden at genere dem. Madrasserne herhen i køjerne, de er altså også rigtig gode. Og længden, hvis man tænker, hvor stor kan man være, når man ligger hen. Altså 1,80, det er, jeg kan både ligge i den her køje, jeg kan ligge op i den øverste. Er man længere, så skal man nok ligge nede i den nederste, fordi der kan man ligesom komme over i sidegruppen på den der måde, og så er det ikke noget problem, hvis man er 2 meter. Noget, jeg savner herinde, det er USB-stik. Altså, der er ikke noget USB-ladestik til ens telefon eller noget. Det tænker jeg, hvis det var min camper, så er det noget af det, jeg vil måske skifte lampen ud til en, hvor der er USB-stik i. Det er en let lille ting at gøre, det er lidt ærgerligt, de ikke har gjort det fra fabrikken af. Og der er vinduer til begge køjer, så man har sit egen vindue, så man kan få noget luft ind. Så egentlig køjedelen her, eller ikke egentlig, jeg synes, den er rigtig lækker. Og hvis ens børn eller voksne har lyst til at trække sig lidt og så sætte sig herind med computeren, jamen så er der det her fine bord. Altså jeg sidder rigtig, rigtig fint her. Der kunne jeg godt sidde med min computer og sidde og arbejde, og der kunne sidde en overfor. Eller 2 børn, der har lyst til at sidde og spille et eller andet, eller sidde og hygge sig og væk fra ens forældre. Jamen så har man virkelig muligheden for noget privatliv. Hernede, igen, det er nogle af de her detaljer, jeg elsker, når de gør. Prøv lige at se her. I stedet for, at man skal til at løfte sædekassen, jamen så trækker man lige ud, og så kan man komme til sine ting. Og noget mine børn, de i hvert fald vil være vilde med, og vi kan faktisk lige se her igen, prøv lige at se her igen, sådan en udtræksen her, det er mega fedt. Men noget mine børn, de vil være vilde med, det er jo det her med, at de elsker også om aftenen nogle gange lige at slappe af, og måske se en film, eller se noget YouTube eller noget. Jamen, den her tv-arm, det er hængt på fra fabrikken af, og hvor man lige kan vippe den ud, og så kan man ligge og se tv hen for køjerne. Altså det er mega lækkert igen, at det er sådan noget, der er gjort, og der er lavet stik og det hele. Så er der badeværelse. Det skal vi lige ud og kigge på. Vi kan lige tage den herude her. Det er jo klart, jeg synes det er pænt stort, og det er meget lækkert, men det er jo ikke sådan en decideret brugskabine. Man kan godt bruge sig ude og få hængt noget op og bruge det på den måde, men jeg synes ikke, det er der, hvor den er helt optimal. Men noget, jeg synes, der er mega flot, altså igen, måden de har gjort det, altså prøv at se vasken, hvordan den er sænket ned i. Der er lavet masser af små skuffer hele vejen rundt. Der er lavet rigtig godt plads til, og man kan få ting ind i skabene, altså 3 skabe heroppe. Altså pladsudnyttelsen på trods af, at de ikke har brugt mere plads herude på badeværelset, det er virkelig optimalt. Og igen, kvaliteterne, det er virkelig, virkelig lækkert. En tagluge til, at man kan få noget luft ind, og igen at få noget dagslys ind, det er også optimalt. Jeg synes indretningen, jeg synes udstyret, jeg synes farverne, jeg synes egentlig mere eller mindre alt på den her vogn er rigtig, rigtig lækker. Den havde lige de små detaljer. Og jeg glemte lige at vise jer det her med mørklægning. Altså det her, du se med mørklægning ovenfra og myggen nedefra. Altså det synes jeg er fedt, og når man lukker helt tæt her, så lukker den helt af. Men generelt en meget, meget lækker vogn, og det tror jeg faktisk, det er den første gang, jeg har prøvet at gennemgå en Kabe. Men jeg er i hvert fald begejstret. Den her, den er virkelig lækker.